Mit navn det er Kim Skovsby, og jeg arbejder til daglig som fotograf. Jeg har nok en meget teknisk indgangsvinkel til det at fotografere en fotografer i almindelighed, og det tror jeg hænger sammen med min læretid, hvor min gamle mester altid og hele tiden testede kameraudstyr og film, for at vi kunne levere den absolut bedste billedkvalitet. Det lærte mig, at jo bedre du kender dit kameraudstyr, jo færre kræfter skal du bruge på at betjene det, og dermed kan du overføre energien til de kreative dele af fotograferingen. I dag har jeg et meget tæt samarbejde med Canon. Vi udveksler idéer og viden, som har til formål at forbedre forståelsen for fotografiet og ikke mindst også Canons kamerasystemer. Da jeg første gang blev præsenteret for Canon EOS7D og så de forskellige specifikationer, så stod det mig hurtigt meget klart, at Canons ambitionsniveau for EOS7D var ekstremt højt. Et kamera på 18 millioner pixels, og som kan tage 8 billeder i sekundet i fuld opløsning og med en bildybde på 14, det er helt vildt. Det er der ganske enkelt ikke noget kamera, der bare kommer i nærheden af at kunne præstere. Fokussystemet og lysmålingssystemet er også nyudviklet, så da Canon spurgte mig, om jeg ville teste, så var jeg faktisk ikke længere om at svare ja. Inden for fotografi, der er kameraet altid det svageste led i den kreative proces. Og det er fordi, at fotografens idéer og tanker ofte på få sekunder skal omsættes til tekniske indstillinger på kameraet. Derfor så er det utrolig vigtigt, at et kamera kan arbejde i forlængelse af fotografens kreativitet. At fotografere er at fortælle visuelle historier. Derfor så er fotografens vigtigste arbejdsredskaber sanser og fornemmelser. I min tid som fotograf har jeg udviklet et system, der kalder Key Point Photography. Det hjælper mig med at hurtigt kunne omsætte de kreative idéer til tekniske indstillinger på kameraet. EOS7D sætter nye standarder for, hvordan du kan tilpasse kameraet din fotografering. Du kan let tilpasse alle knapper på kameraet. Du kan lynhurtigt lave om på selv avancerede indstillinger, og du kan gemme dine favoritindstillinger på flere niveauer. For at sætte EOS7D på en rigtig hård test, så lavede jeg en aftale med kitesurfer Rasmus Hall om, at vi skulle lave en billedserie af ham, mens han surfede. Og mens Rasmus pakkede sit udstyr op, så benyttede jeg lige lejligheden til at lave en lille test af det nye trådløse flashstyringssystem. Det nye flashstyringssystem styres gennem kameraets menusystem, og det kan styre en eller flere eksterne flashenheder. Derved så får jeg mulighed for at lægge et mere spændende lys, end hvis flashlyset bare havde kommet fra toppen af kameraet. At fotografere kitesurfer er svært, og det er fordi vi har med et motivtype at gøre, som først bevæger sig forudsigeligt, for øjeblikket efter at forsvinde op i luften og bevæge sig uforudsigeligt. Det stiller særlige krav til fokuseringssystemet og ikke mindst også fotografen. Jeg har ved tidligere lejligheder med succes fotograferet kitesurfer med mit professionelle Canon EOS1D kamera. Så kunne jeg få EOS7D til at præstere det samme, så vil det være ganske imponerende. Inden for fotografi er vi også nødt til at forholde os til naturloven, og derfor så er det afgørende for mig, hvilket et kamerasystem, der bedst udnytter dem. Som eksempel, jo større objektivkoblingen fysisk er, jo mere lys kan der komme ind, og det betyder meget for billedkvaliteten. Fordi Canons objektivkobling er størst, så vil Canon altid være den objektivfabrikant, der sidst møder de tekniske barrierer, og derfor vil Canon generelt kunne levere en bedre billedkvalitet end konkurrenterne. På de fleste moderne kameraer, der kan fotografen indstille fokussystemet til, om motivet er stillestående eller i bevægelse. Og det er jo også meget godt, men Canon har som den eneste kameraproducent gået skridtet videre på deres EOS1D Mark III, som er det Canons professionelle topmodeller. Her der har fotografen mulighed for at indstille fokussystemet til, hvordan et motiv i bevægelse bevæger sig. Det betyder, at fotografen har et unikt værktøj til at tilpasse fokuseringssystemet til alle typer motiver. Den avancerede form for motiv-tracking-system har EOS7D også fået, og det giver nogle kæmpe fordele til fotografering af komplicerede motiver. For at gøre det helt endnu bedre, så har EOS7D fået et helt nyt og meget avanceret fokussystem med hele 19 fokuseringspunkter. Og dem kan du styre på en måde, som intet andet kamera kan præstere. Du kan indstille fokussystemet lige fra, at det er midten af et fokuseringspunkt, der skal fokuseres med, til zoneinddeling. Jeg må erkende, at jeg har aldrig fotograferet med et kamera, der har givet mig så meget kontrol over fokussystemet, som EOS7D har. Det arbejder hurtigt, det arbejder præcist,
og så kan man som sagt tilpasse det meget nøjagtigt til, hvordan motivet bevæger sig. Det er ganske enkelt enestående. Søgeren i kameraet er også større end på noget andet kamera i samme klasse og dækker 100% af billedsensoren. Det vil sige, at det du ser i søgeren er også det du får med på billedet. Fokuspunkterne er digitale, og derved kan de fjernes, eller der kan tændes for et gitter, som kan være godt til arkitekturfotografering. Alle fokuspunkter er den type, man kalder cross-type, og det er faktisk den bedste type fokuseringspunkt, du kan få. Tilsammen dækker de ovenikøbet et større areal end på noget andet kamera i samme klasse. ER7D har også fået et nyudviklet farvefølsomt lysmålingssystem, som sætter lysmåleren i stand til at skelne imellem forskellige farver på motivets overflade. Det gør eksponeringen mere præcis, og dermed øges billedkvaliteten. ISO-værdien kan skrues helt op på 12.800 ISO, hvilket er meget for et kamera med 18 millioner pixels og en billedsensor med crop-faktor. Men fordi at ER7D har hele 2 DDI4 processorer, så kan billedstøjen holdes langt nede. Videofunktionen kan både styres automatisk eller manuelt. Den kan filme i fuld HD med både 24, 25 og 30 frames per sekund. Fokuseringen med Live View er meget hurtig og har endda ansigtsgenkendelse. Der kan tilsluttes ekstern mikrofon via et mini jackstick, og dermed så kan ER7D levere en helt enestående videokvalitet i den opløsning og med den framerate, som fotografen ønsker. En vigtig detalje at være opmærksom på, når man køber et digitalt spejlreflekskamera, det er selvfølgelig, om der følger et fuldt funktionsdygtigt RAW-konverteringsprogram med. Det gør der naturligvis altid til Canon, og dermed så har en Canon-fotograf altid muligheden for at kunne udnytte den maksimale billedkvalitet af det kameraet kan levere. For mig er ER7D ikke bare en ny kameramodel. Det er et kamera, der sætter helt nye standarder på stort set alle områder. Med de specifikationer ER7D har, så er det et kamera, der er bygget til at arbejde hurtigt, præcist og under ekstreme forhold. Derfor så egner ER7D sig specielt godt til action og naturfotografering. Selvom ER7D har mange avancerede indstillingsmuligheder, som kan udfordre og tilfredsstille enhver fotograf, så giver vi det også mulighed for at fotografere på fuldautomatisk programindstilling. Dermed er ER7D et kamera, alle kan fotografere med, lige meget hvilket niveau man fotograferer på.